Nu skal vi møde en langbenet topmodel. Det kunne være mig, men det er... Fiskehejren er en eminent fisker, og dens jagtteknik er helt suveræn. Den står stille lige i vandkanten, så venter den, og så venter den, altså så venter den, indtil der lige pludselig kommer en fisk forbi, så venter den lidt mere. Og så slår den til! Fiskehejren er en ypperlig fiskeekspert, og derfor vil man tit finde den langs søer eller åer. Nogle gange om vinteren kan de også være ude ved kysterne. På trods af, at den tit er ved vand, så yngler den faktisk højt op i træerne. Det kan både være løvtræer eller grantræer, hvor de yngler i kolonier. Så er der én fiskehej, så er der mange, når først der er lavet én rede. Lige her. Kom tilbage. Og lige her i Frederiksberg Have, der er der faktisk også fiskehej. Der har de fundet ud af, at det er faktisk også rigtig hyggeligt at være inde i byen. Så man kan både finde den inde i storbyerne og langt ude på landet. Det er en rigtig almindelig fugl i Danmark. Lyder nærmest som gås.